så er Gaming Ammunition, det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til FIFA 18, rejsen med Alex Hunter. Og jeg tror, vi skal til at spille den næste kamp, det skal vi også. Som sagt, som jeg sagde i slutningen af sidste video, vi skal spille mod Sporting, og det er på udebane. Og det er en meget vigtig kamp. So here we are. The playoffs for real. Two legs, and today we are in enemy territory, gentlemen. Stay disciplined. Keep your shape. Frustrate their fans. Force errors, and the away goal will come. Hard work and belief have taken us this far. But now, focus, attention to detail, they become just as important. One lapse in concentration and all your hard work counts for nothing. Si se puede. Si se puede. Skal gøre vores bedste. Vi må og skal. Huha, det bliver spændende at se, om vi får to lige så hurtige mål som sidste kamp. Jeg ved det ikke, men i hvert fald, jeg vil gerne score. Jeg skal på måltavlen i det her opgør. Så sætter vi i gang på udebane mod Sporting KC. Jeg tror, det er Sporting Kansas, det hedder. Så er Sporting KC mod LA Galaxy. Det er også et meget fedt stadion, det her. Men jeg tror så alligevel, at vores det er større. Alright. Let's fucking do it. Og som sagt, det er en meget vigtig kamp. Vi må og skal vinde. Så lad os prøve at sætte gang i første halvleg her. Skulle jeg gerne have den her? Skulle jeg gerne have den her? Kom nu, ned, ned, ned. What? Du skulle have afleveret til at starte med. For delen. Nu er der i hvert fald gået 13 minutter, så vi har ikke fået to lige så hurtige mål som i sidste kamp. I sidste kamp, det var godt nok det, man kalder en utrolig kamp. Ej, så kommer jeg med en dårlig aflevering der. Kan jeg stjæle bolden? Kan jeg ikke, nej. Så er det Sporting, der får en mulighed her, tror jeg. Nej, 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 nej. Det var ellers et rigtig, rigtig godt skud der. Og hårdt skud, skal jeg lige love for. Får lige lov til at se det igen her. Okay. Måske en meter væk fra mål. Men vi skal tage mere fat i kampen. Og lave nogle bedre afleveringer og så videre. Så skyder vi. Yes! Der er mål. Det var fuldstændig tilfældigt, det der. Bolden, den blev opsnappet. Det er simpelthen et klassemål, det der. Fantastisk skud af Alex Hunter. 1-0 til LA Galaxy efter, ja, det ved jeg ikke, 20 minutter, 25 minutter, får vi lige at se her. 25 minutter, ja. Ej, nej, nej, nej. Kansas, Sporting Kansas får et frispark. Ej, mand, det måtte jeg altså ikke få noget ud af det her. Helst ikke. Den skal væk. Tak. Og så kører vi. Kom nu, kom nu. Nej! Hvor er det for en aflevering, det der? Sådan. Sådan. Kom så med, Sardes. Sardes. Kom så. Ja! Så vigtigt! Kæft, hvor er det vigtigt. Det der, det var altså også en klasse aflevering af Hunter. Så, perfekt. Det går, som det skal. 2-0 til LA Galaxy. Og vi er så stadigvæk i første halvleg. Lad os lige se målet igen, og lad os lige se den klasse aflevering. Prøv at se, jeg venter. Boom. Perfekt. Kan ikke blive bedre. Nej, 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 nej. Det var så tæt på, at Sporting fik en chance der. En kæmpe chance. Han skulle have skudt til at starte med. Nå, det er deres fejl. En klasse aflevering der. Kan jeg få den igen hernede? Det vil jeg meget gerne. Til Sardes! Nej, på stolpen! Kom igen, drenge. Det var det for første halvleg. 2-0 til LA Galaxy. Mål og assist af Alex Hunter. Som I kan se her, det er rent faktisk Sporting, der har bolden mest. Ligesom mange af de andre kampe, vi spiller, så er det modstanderholdet, der har bolden mest. Men det er så også, der scorer på vores chancer. Så jeg er tilfreds i hvert fald. Vi sætter gang i anden halvleg her.
Skal Sardes lige have en friløber? Det skal han ikke. Hvad laver du, Sardes? Du skulle bare løbe derhen. Det kan være, at Sporting får en chance her. Kom nu, tag den, drenge. Drenge, godt det der. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, men indtil videre, så har det faktisk været en rigtig kedelig anden halvleg. Der er ikke nogen af holdene, der er kommet frem til så meget. Det kan være, det sker her. Nej, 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 nej. Ej, ligesom jeg snakker. 2-1. Fejl Harper scorede. Kansas. Sporting Kansas mål. Ah ja. Vi er stadigvæk et mål foran. Vi skal vinde. Det bliver vi nødt til. Men prøv lige at se. Han kan da bare... Hvorfor løber den ikke hen på ham? Forsvarsspilleren. Skal Sardes ikke lige have lov til at have en chance her? Det skulle han. Jeg tror, der er Jørgens Bak. Ret sikker på, der er Jørgens Bak. Det er der også. Igen, vi prøver lige at kalde på den. Kommer ikke til os. Kan være, den gør det der. Rigtig dårligt. Nej, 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 nej. Det var heldig reddet, det der. Fuck, man. Han er hurtig, ham der. Prøv lige se. Prøv lige se. Nå, der var offside. Heldigvis. Fuck, han var hurtig. Kom nu, Sardes. Jeg skal have den her. Sådan. Og så løber vi. Vi løber. Jeg er lige glad. Tilbage. Nej! Kom igen, mand. Så sender vi en aflevering der i stedet her. Der er ikke offside, der er der. Der var offside. Ej. Jo. Jeg synes, begge hold er rimelig tæt på lige nu. Det er i hvert fald begge hold, der har chancer. Kom nu. Så hen til mig. Yep. Derned. Sådan. Og så igen. Hvad fanden? Nå, men Sardes, han er altså gået ud nu. Og så er Giovanni Dos Santos kommet på banen i stedet for Sardes. Så må vi se, om det giver på det. Nej. Nej, det må ikke ske det der. Vi er i det 90. 20. minut, og kampen slutter 2-1. Fordelen, det var tæt lige til sidst der. Og som sagt, det blev både til mål og assist fra Alex Hunter. Man of the match, Alex. Heck of a performance from you today. Any comment on the game? Jeg var kampens spiller. Drenge fik mig til at se godt ud. Jeg fulgte bare chefens instrukser. Jeg tager den kolde der igen, eller kølige. When you have 10 lads on my side at top class, man of the match, well, feels like a bit of a gift. So you credit your team for the performance then? Absolutely. It doesn't matter how good you are. One player can't win a game on his own. That's a fact of football. In my eyes, man of the match, well, it's just a reflection of the better squad, not a single player. Appreciate you taking the time, Alex. Det er godt sagt, Alex. Godt sagt. Alex Hunter, 9,3 var scoringen, og vi er mest af alt kølige, som vi har været hele spillet igennem. Det er sjovt, hvorfor det er sådan, men ja. Jeg synes bare, det er de rigtige ting at vælge. Og vi har passeret 16 millioner. Altså, i værdi, transferværdi. Perfekt, mand. Lad os se. Og vi har passeret 80 DOT. Ej, hvor er det dejligt, mand. Vi har fået 2 færdighedspoint. Lad os lige prøve at kigge. Okay, nu kan I prøve at se her. Den her, den koster en glidende tackling. Og den skal vi bruge for at kunne låse op for den her, som også koster 1 færdighedspoint. Så har vi brugt de 2. Det kunne være en mulighed. Den anden mulighed, det er den her styrke. Og den koster så 2. Forbedre styrken eller driblinger. Jeg tager styrken. Sådan. Så har vi også brugt de færdighedspoint. Vi prøver at fortsætte. Chris Wheatley skriver, solid sejr til Galaxy'en. Det ser ud til, at Alexander er deres kampafgørende spiller. Hashtag overraskende overraskelse. Danny Williams skriver, har lært Alexander at score mål. Velbekomme. Igen, Danny Williams. Nej, det har jeg læst. Nej. Sluttede top. Jo, det har jeg læst, det der sidste video. Alright, så det var ikke så meget nyt, der var. Lad os prøve at fortsætte. Og vi skal træne, og dagens fokus, det er at drible dyst og drible situationer. Så skulle jeg måske alligevel have opgraderet det andet. Buenos dias, gentlemen. Well rested? Focused? I hope so, because you'll need both today. Yes, of course. Vi prøver at begynde stille og roligt. Og jeg gør som jeg altid, plejer at gøre lige snak første gang, og så se, hvordan scoren den bliver.
om det bliver godt eller skidt. Hvis det bliver skidt, så prøver jeg at udføre det uden at snakke. Så her, er det bare... Altså, jeg tror godt, jeg burde kunne finde ud af det. Det her, ja. Jeg ved ikke... Er det på tid? Kan jeg ikke lige se... nej, hvad fuck laver jeg? For helvede. Jeg tror, jeg bliver nødt til at prøve den her igen, så... Spild tid, det her. Godt gået. Ej, vi prøver den lige igen. Okay, jeg fik en godt gået igen. Jeg synes, det er fint. Det er fint. Godt gået og fremragende, det er det, vi går efter. Det her, det er igen drible situationer. Drible forbi forskellige udfordringer og skyd på mål. Aha! Burde jeg godt kunne finde ud af. Og som sagt, vi går efter godt gået og bedre det. Ja! Godt gået og fremragende. Stop nu, Steffen. Sådan. Alright. Der er mere her nu. Jeg synes, de er sjove, dem her. Men man skal lige passe på, hvornår det er, man løber hurtigt. Fordi man ender bare med at... Ej, shit. Man ender bare med at løbe forbi. Sådan. Ja, ja. Hvad med nu? Nej, overliggeren. Hold nu op, Steffen. Det var da irriterende. Det driller lidt i dag, synes jeg. Sådan. Og sådan. Vi fik en fremragende. Med et forsøg tilbage. Sådan. Yep. I can do it. Nej! Der var lige en, jeg missede der. Sådan. Så skal vi score. Og det gør vi ikke. Vi fik en fremragende. Det er det, der tæller. Så godt gået og... hvad hedder det? Godt gået og fremragende. Altså, jeg havde lidt problemer med den der drible dyst. Den prøvede jeg ikke alle tre gange, men jeg havde et forsøg tilbage. Jeg tænkte, godt gået, det er fint nok. Another good session today, gentlemen. I would like you all to start thinking about our match this week. Selvfølgelig. Skal vi nok. Den her gang, der sagde han ikke noget om, at Hunter, han var specielt god. Hey, Hunter. Been playing like a madman, bro. Gør bare mit arbejde. Tak, Marker. Nice one, mate. Don't thank me. You've earned it. Tak for det, Sardis. You're a good mate. You're a good mate indeed. Det var da en sjov lille cutscene, vi skulle have der. Med Sardis. Kan vide, om det har noget betydning af en eller anden form. LA Galaxy, nej. Hvad er det her? LA Galaxy forventede at være foran. Før returkamp. Nå, det er fordi, vi skal spille hjemme mod dem. Okay. Så vi er altså ikke særlig meget foran, kun med et mål. Eller tæller udbane. tæller udbane mål. Hvis det gør det, så det er lidt bedre. LA Galaxy foran samlet, men de er nødt til at præstere i returkampen for at sikre sig avancement. Ingen overraskelser i første kamp for LA Galaxy. Lad os se, om de kan slukke håbet for Sporting i returopgøret. Det kan vi godt. Vi spiller mod dem, og det gør vi nu. Som sagt, eller som det plejer at være, vi starter inden med vores 80 TOT. Det er dejligt at se, at der står 80 nu. Det kan jeg godt lide. Så vi prøver bare at spille, og ellers ser det ikke ud, som om der er så mange ændringer. Jeg kan godt lide, at Boateng, han er med. Han har kun 69 TOT. Jeg tror, der var meget, meget mere. Så er det blevet tid til returopgøret. LA Galaxy. Mod Sporting KC. Stop Hop Center spiller vi på den her gang. Vi vandt jo sidste opgør 2-1. Lad os se, om vi kan gøre det samme i dag. Eller præstere bedre end der. I hvert fald så sætter vi i gang i første halvleg. Lige her. Skal vi have en chance? Kom så! Yes! Den første mulighed. Eller chance i kampen. Scorer vi på, og det var altså igen Alex Hunter med en assist. Er det Alessandrini? Nej, det er Dos Santos. Cool. Vi har jo to Dos Santos i truppen. Der er Giovanni Dos Santos, og så er der ham der, Dos Santos. Men det var et godt mål. Et rigtig, rigtig kontrolleret skud, må man sige. 1-0 allerede til LA Galaxy efter... Hvad er der gået? 3 minutter.
altså i nogle kampe, vi har det med at lave de her hurtige scoringer. Det er lidt sjovt, hvorfor det er sådan. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Åh, lang skud. Ui, taget af målmanden. Godt reddet. Vi har det hjørnspark. Skal vi score på hovedstødet? Skal det være nu? Jøp. Skulle det ikke. Sender lige Sardes afsted. Skyd. Ja, der er straffe. Nej, okay. Sporting Kansas med en mulighed. Den skal væk, den bold. Det kom den også. Perfekt, drenge. Hvad med her? Hvad med her? Hvad med her? Høj. Var der offside? Det tror jeg, der var. Men igen, Boateng. Sporting Kansas får endnu en mulighed her. Lad os se, hvad de finder på. Ikke går en skid. Det her, det er kraftedeme en kamp, der bølger frem og tilbage, skal jeg love for. Så er det dem med en mulighed, så er det også med en mulighed, så er det dem, så er det også. Lad os se, hvad der sker her. Tager selvfølgelig bolden. Vi har dejlige spillere, vi har gode spillere. Der er frispark og gul kort til Jermaine Jones. Men altså frispark til Sporting. Ej, det er lidt langt væk. Han vælger ikke at skyde. Det ville i hvert fald være dumt. Nå, han vælger. Okay. Han valgte at skyde alligevel. Det var egentlig et godt skud, eller i hvert fald et okay skud. Åh, kom så. Ja, 2-0. Igen Alex Hunter med en fantastisk assist. Det var Dos Santos igen. Der er knald i ham i den her kamp. Det var også dejligt at se. Prøv at se, den der klasse assist. Og klasse afslutning. 2-0 til LA Galaxy. Og igen, så er vi altså i første halvleg. Jeg tror godt, man kan sige sådan stille og roligt, at vi er godt på vej. Hvem er her? Hvem er her? Kan jeg få den her ind? Kan jeg få den? Ja, 3-0. Og stadigvæk i første halvleg. Det er perfekt det her. Vi er videre. Vi har vundet. Det bliver en nem, meget, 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 meget nem anden halvleg det her. Så det var altså slut på første halvleg. 3-0 til LA Galaxy. Som I kan se her, der er ikke så meget at kæmpe af. I den her kamp i hvert fald, vi har rigtig meget boldbesiddelse. 63%, og ja, så det er ikke nogen underlige ting, at det stod 3-0 til os. Vi går i gang med anden halvleg her, og som sagt, tror ikke, det bliver særlig svært. Skal lige se, hvad vi finder på her. Fra starten af! Nej! Åh, kan jeg få den tilbage her? Det kunne jeg godt tænke mig. Oj, nej. Vi fik et hjørnspark. Der skulle altså have stået 4-0 der. Prøv at se, så tæt på han er. Ej, mand. Der skulle have stået 4-0. Lad os se, vi prøver igen. Kald på den. Skal vi score på hovedstedet? Nej, heller ikke i den her omgang. Lang skud. Det blev så ikke til noget. Eller hvad? Nej. Instrukser. Lad os så se her. Mål, det er 6,8. Vi har 10. Scoret et mål. Det har vi også gjort. Så skal vi altså have vundet kampen. Og nu det er så Sporting Kansas, der holder lidt i bolden. Skal de have noget ud af det her? Det skulle de ikke, nej. Yep. Sådan der. Igen. Alex Hunter med en assist. Simpelthen så smukt at se på. Og hvad står det nu? Er det 4-0? Jeg tror, det er 4-0 til LA Galaxy. Vi skal altså lige se den her assist. Det var godt nok hurtigt spillet. Bum. Klask. Får vi noget her til sidst? Eller hvad? Får et langskud. Ah, okay. Det var okay. Det er okay med sådan et skud, når det står 4-0. Sådan. 4-0. Vandt vi altså over Kansas. Eller Sporting. Jeg tror stadigvæk kun det er Kansas. Sådan, mand. 2 kampe, 2 sejre. Og den her sejr, den var mere overbevisende end den første. I'm joined now by LA Galaxy's Alex Hunter, who put in an incredible performance today. Alex, you just seem to keep finding teammates in scoring positions out there. Jeg brugte bare mine magiske kræfter.
Det handler om at holde hovedet koldt, kigge og træffe en beslutning. Det er kun assist, fordi mine holdkammerater sparker det, men jeg tager den. I appreciate you saying that, but you only notice the passes because my teammates put away the chances. It's them that should be getting the praise. I'm sure they'll thank you for saying that. Whether I'm scoring or setting someone up, happy days. Much appreciated. Oh, happy days! Så samlet vandt vi altså 6-1. Åh, er du gal, mand? Vi har fået unlocket for en fed frisyr. Knold hedder den. Prøv lige at tage den. Åh, det er nice det her. Det minder mig om, hvad den hedder. Adebayor. Sådan en Adebayor frisyr. Den beholder vi.